jeg gik mig over Sjøland, der mødte jeg en lille bitte rytmemand. Jeg spurgte så og sagde så, hvor rytmen den har hjemme. Ja, den har hjemme i Rytmeland, og Rytmeland, og Rytmeland, og alle dem, der rytme kan, starter dagen med rytmeband, og jeg bomber. Jeg flipper, så det gipper, og jeg tripper, ellers hipper. Når jeg hører musik, der vipper, så jeg tipper, at jeg bliver helt uventet hentet af 10 mand og en i mente, eller 62 betjente, som så slår lidt på mig. Holder de rytmen? Når de banker løs, så er jeg ikke nervøs. Men hvis deres knibler kun trummer med magt, skal jeg fandme lære dem at vise lidt takt. Og jeg tripper eller chipper, når jeg hører musik, der vipper, så jeg tipper, at jeg bliver helt uventet hentet af 10 mænd og en i mente, eller 62 betjente, som så slår lidt på mig. Men holder de rytmen? Når de banker løs, så er jeg ikke nervøs. Men hvis deres knibler kun trummer med magt, så skal jeg fandme lære dem og vise lidt takt. Jeg gik mig over Sjøland, der mødte jeg en lille bitte rytme med han sagde hej, og nu vil jeg, hvor rytmen den har hjemme. 1, 2, 3, 4.